Brumors Rouge og morfar Brumors Don Schifro. Ja, den næste hest her, den kender jeg jo rigtig, rigtig godt. Ikke lige selve hesten, men både faren og morfaren, den kender jeg rigtig godt. Dem har jeg reddet på begge to. Og det er jo en meget skæg ting, fordi at lige nøjagtigt Romanov Don Schifro, det er en rigtig, rigtig god kombination, har man fundet ud af. Fordi at man har fra Romanovs side, den får man lidt lange ben, hvilket den her også hest har, og man får lethed i modellen, sådan så den bliver elegant. Hvorimod Don Schifro, den er tit, sådan de kan blive lidt lavstammede, som man siger, lidt kortbenet. Men til gengæld har de meget høj ridebarhed, Don Schifro heste. Og Romanov har en utrolig flot front, gode forben, meget løse skuldre, knap så gode bagben, men det har Don Schifro til gengæld. Den har super gode bagben og ikke så gode forpart. Så det er sådan meget, kombinationen har vist sig at være rigtig god. Jeg har haft mange superheste igennem med nøjagtig Romanov Don Schifro, hvor den ene, det var den, der hedder Hønderlofs Driver, som jeg valgte at udmiste VM på. Det var nøjagtigt samme afstamning. Men den hest her, hvor gammel var den var? 8 år. Og den laver sådan en lille smule Sangeo-niveau. Ja, det ser changement og lidt. Godt. Men skal vi ikke prøve at begynde med det? Ja. Så prøver vi at gå lidt videre nu her, fordi når det går så hurtigt, så er vi nødt til at tage lidt af gangen. Først og fremmest, for at man kan lave nogle gode seriechangementer, så er man nødt til at få hestens grundgalop op og køre ordentligt. Så laver du lidt det samme, frem tilbage, som vi gjorde med den tidligere hest. Når du samler, så er det ikke nok med den bare bremser, men så skal du mærke, at galoppen, den bliver hurtigere og kvikkere. Kom, nu prøver du at samle lidt, og så rører den lidt bag til. Ikke lad den komme for højt op i nakken. Tænk lidt med, ja, så samler du, pisker lidt forsigtigt med fisken. Tik. Ja, og frem igen. Go. Det øjeblik, du samler nu, så skal du sørge for, at den sænker halsen. Nu skal du passe på, at den ikke står i den stævneholdning, men arbejder lidt mere over ryggen. Derned. Rigtig. Dybere ned endnu. Han vil gerne trykke sig lidt op, så altid modsat af, hvad den gerne vil. Super. Godt. Så samler du der, og den skal blive dernede i nakken. Hold samlingen. Hold energien bag til. Samler. Kortere. Hjem i nakken. Du kan gerne lige spille lidt på bid. Ja. Tik. Kvikker på bagbenet, og frem igen. Go. Ja, fremad. Så, rigtigt. Og tilbage igen. Samling, ned i nakken, kvikker bagben. Gør ingenting, kom, kvikker bagben. Så, rigtigt. Godt, og frem igen. Nu laver du en stor volde her rundt om mig. Så skubber du bagparten en lille smule ud, så det bliver sådan lidt værsæde på volden. Og det er også en rigtig god øvelse til at få engageret bagparten. Ja, holder tempoet og have lidt mere på tværs. Det er lidt mere på tværs. Skub bagparten lidt mere ud, hold tempoet. Ikke for højt op i nakken igen. Og den lidt rundere. Ja, skub bagparten lidt ud. Så, rigtigt. Skub lidt ud igen. Kom, kvikker, hold tempoet. Sådan, rigtigt. Godt. Igen. Godt. Ja, sådan, godt. Så skubber du bagparten ind i volden, laver en travers. Skubber bagparten ind. Yes. Hold tempoet. Ikke lad gå i stå. Tempo. Spark tempo udvendigt ben. Ja. Venstre skænkel. Ja. Rigtigt. Mere endnu. Bagparten længere ind igen. Lav sådan nogle opvekslinger, omskift. Hold tempoet. Så lige snart du samler der, så begynder den at stoppe op. Så skal du tænke fremad. Ja. Rigtigt. Og værsad igen til højre. Vær ud af. Yes. Tænk frem. Det gør ingenting, den chancerer. Kom, tænk fremad. Det er rigtigt. Og ud på volden igen. Og frem. Ja, afskub. Det er ned i nakken. Ja, det er uden at den bliver lang. Så rider du skråt igennem på diagonalen her. Fortsætter i kontragalop. Ja, du må gerne lave en travers på diagonalen, hvis du kan. Skift på den måde. Skubber bagparten lidt over. Udvendigt ben godt til. Ja, får bagparten med. Rigtigt. Holder tempoet. Og så bliver man ved. Nu bliver du i kontragalop. Nu bliver du ved med at holde fast. Ja, bare stop stille og roligt. Og galop til højre. Så holder du godt fat med venstre ben. Også selvom den spænder imod. Og hvis den selv vil chancere, så bliver du ved med at holde venstre ben alligevel. Hold venstre ben godt tilbage. Så ja, fortsæt kontragalop en runde mere. Så ligger du og rider frem tilbage i kontragalop, uden at han chancerer. Han har ved i nakken. Rigtigt.
Godt. Så herovre på langsiden, så laver du et chancement, men du får den lidt frem med venstre ben før chancementet. Og så højre tøjle og højre schenkel. Super. Rigtig flot. Og frem igen. Afskub. Go. Go. Mere nu. Mere nu. Sådan. Rigtigt. Og hold det her rundt om mig. Og ind i værsædet på volden. Hold tempoet. Hold tempoet. Kom. Hold tempoet. Fremad. Ja. Du kan få hestens kvalitet af galop øget med minimum 1 point, hvis du holder den lidt mere til. Sådan. Stil lidt til venstre. Rigtig. Afskub. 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 Godt. Og så laver du travers til venstre. Bagparten ind. Ja, holder tempoet. Holder tempoet. Kom. Bagparten ind. Bagparten længere ind. Bagparten længere ind. Ja, igen. Højre schenkel, spark til. Så hold tempoet. Man ikke gå mod benet, hvis den ligesom trykker sig mod. Ja, spark til igen. Ja. Det er ja. Bliv væk. Fremad. Godt. Og brug pisken en lille smule, så lige understøtter lidt med pisken. Kommer en gang mere. Bagparten lidt ind. Rigtigt. Så. Godt. Videre. Videre. Fremad. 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 Der, ja. Der. Godt. Godt. Og frem. Og ret op. Den kan du godt ligge, nu har vi ikke så meget tid i dag, men den ligger du og gør lidt, når du kommer hjem. Ligger og skifter lidt venstre og højre. Så kommer du skråt igennem igen, travers det op fra, kontragalop, og så chancement. Og du laver traversen her igen, sørg for at få den godt bukket ind i venstre side, så du får ribbenene trukket lidt ind, og så skubber du ham over. Ja, hold tempoet, højre, højre, ja, rigtigt. Sådan. Nå, bedre her. Hold fat med højre schenkel. Tænker frem for højre. Tænker frem for højre schenkel. Ja, retter op. Støtter på venstre. Godt. Super. Så næste langside. Så prøver du at ride 5 meter inden for sporet. Ja. Og så prøver du at flytte ham lidt schenkelvinding for venstre schenkel. Flyt ham lidt ind mod mig. Flyt ham lidt fra mig. Ja, retter op. Holder tempoet. Og chancerer. Ja, ikke det. Og videre kontragalop. Videre kontragalop. Op til. Ja, bare rolig igen. Bare det samme igen. Flytter fra venstre ben. Ja, sådan. Så rider du ud mod væggen i stedet for, så er det den modsatte vej. Ud den vej. Ud til venstre. Flyt fra højre ben. Flyt fra højre ben. Flyt fra højre ben. Ja, ret op. Og så chancerer. Rigtigt. Og det gentager du. Prøv at se, om du kan nå at lave til begge sider. Først flytter lidt fra venstre ben. Flytter lidt. Ja, chancerer lige frem. Rigtig højre ben, flyt for højre, flyt for højre, flyt for højre. Ja, rigtig, super. Godt, så går du den anden vej rundt og gør det samme på den anden hånd. Skifter hånd. Ja. Ja, du tager fra venstre holde. Sådan der, yes. Rigtig. Så gør du igen, som vi gjorde før. Flytter lidt på højre ben først. Og chancerer ud til højre. Flyt ham lidt. Rigtig. Og lige frem. Og chancerer. Hold tempoet. Flot chancement. Hold venstre ben. Tænker fremad. Rigtig. Prøv lige at skridt en halv runde. Skridt. Skridt. Grunden til, at jeg gør det her med at flytte, det er fordi hesten den skal acceptere det ben, som ligger tilbage. Den her hest, den vil lige pludselig gerne chancere lidt selv, hvis den kunne få lov til det, hvis man bare lige rører den et sted. Men holder man fat med det højre ben hele tiden, så man tvinger hesten til at blive venstregalop. Og når du så begynder at rette op, så siger du, okay, nu slapper hesten af for det højre ben, så giver man hjælpen til højre, så chancerer den, og så er det samme den anden vej. Men at de lærer at holde sig for det ben, man har tilbage, så er man sikker på ikke at få fejl. De skal acceptere det schenkel, der bliver tilbage. Nu prøver du at lave en mere, men uden at lave for meget til siden. Prøver du at lave 2 på hver langside, holder den lige. Og så prøver vi næste langside at lave 3. Afskub, tænker frem. Der, ja. Så prøver du at holde den så lige du kan nu, uden at det chancerer selv. Støt med højre ben, støt med højre. Ja, jeg tror, det gør det for hurtigt. Ja, frem for højre. Sådan. Prøv en gang til. Få lidt mere kvalitet. Den bremser sådan lidt op. Spark lidt frem for højre schenkel først. Frem for højre. Ja, okay. Frem for venstre ben. Og højre. Rigtigt. Tag en gang mere. Spark til igen. Han skal ikke begynde at chancere selv. En gang mere. Nøjagtigt samme måde. Støtter med højre ben. Nej. Kommer den før dig. Rigtigt. En
gang mere til højre. Prøv at flytte ham en lille bitte smule, uden jeg næsten kan se det, for højre skænkel. Flyt ham lidt ind mod mig. Flyt ham lidt. Ja, sådan. Rigtig godt. Fremad. Super. Rigtig. Ja, netop. Prøv en gang, og så vender du rundt, og så gør du det på diagonalen. Hold den fuldstændig lige, og så pas på, at du støtter lidt mere på højre tøjle, når du chancerer til venstre. Du har det med at sådan dreje hovedet ind til den kommende side. Den skal være snorlige med hovedet. Nu chancerer du for venstre tøjle og venstre ben. Holder hovedet lige. Venstre tøjle. Ja, højre tøjle, højre. Ja, venstre, venstre. Kom lidt til. Gentager bare igen lang side først. Sådan så man hele tiden arbejder på nogle lige retninger. Støtter med venstre ben først, højre og højre. Rigtig, støtter med venstre. Fremad, fremad, fremad. Ja, kommer han før dig. Spark til ham igen. En gang mere. Så laver du lidt, hvor du flytter ham lidt for ham igen. Han skal være lige. Flytter fra venstre. Ja. Rigtig. Tryk. Tryk, så han kan mærke det. Ja. Bare kom igen. Bare lige prik lidt til ham, hvis han ikke reagerer, så må du lige hurtigt. Tak. Ja.